Skal vi da først have fundet noget bil, eller skal vi, eller går det lige? Ja, vi kan lige tage den næste her. Og så har jeg en dip her, hvor der er noget grannål i. Værsgo. Ja, det er faktisk det. Altså, det er faktisk det. Det er det hele sted. Okay. Det er fandme en smart måde at gøre det. Simpel. Du kan finde tegningen til den her på nettet. Der er materialer i det hele for 200 kroner med dunkraft. Jimmy Rosa, kan du vise os, hvordan man kan lave æblesaft på 30 sekunder? 30 sekunder skal jeg prøve på i hvert fald. Vi tager et æble, og så halverer vi det så lige i fire både her. Så har vi vores rivejern i dag. Det hedder vist egentlig en kompostværn. Så kommer vi æblerne i her. Og nu er det jo sådan lige 30 sekunders version. Men så har vi jo ned i spanden her, så får vi revet æble. Så tager vi indholdet af spanden over en anden spand, der er huller i. Og så trykker vi simpelthen med en plade nedover med en autodundkraft. Og vupti, så har vi æblemost. Hvad er den der opskrift der? Kan man finde den et eller andet sted, i hvert fald på at lave modellen? Den her, den kan du finde på nettet. Og ellers så er der materialer, vi har selv lavet den. Der er materialer her for 200 kroner, det er inklusiv dundkraft, dog eksklusiv kompostkværn. Men den kan du jo også finde til småpenge. Det er ikke den dyreste hobby i verden. Hvilken hjemmeside er det så på? Google. Velbekomme. Okay.